grøn flag. Grøn skole, vi får ny energi fra vind og sole. Denne film er en af 5 film, som vi har optaget om grøn flag, grøn skole. Og vi er optaget på 5 forskellige skoler i hele Danmark. Og den her film handler om Miljørådet. Og prøv at lægge mærke til, at børnene i Miljørådet de er med til at bestemme og koordinere miljøarbejdet. Og så er det også tydeligt at se i den her film, at de her børn de vil gerne gøre en forskel. Der var særlig skønt i skolen i dag. Hele vores skole fik et grønt flag. Vi slår et slag for den grønne sag. Hele vores skole fik et grønt flag. Grøn flag, grøn skole. Vi får ny energi fra vind og sole. Grøn flag, grøn skole. Vi får ny energi fra vind og sole. Vi har ligesom spurgt rundt omkring i klassen, så der har lyst til at være med i Miljørådet og hjælpe skolen til at få lavet nogle ændringer, som vi kan få en bedre skole. Okay, så det vil sige, at der er nogen fra alle klasserne i hele skolen? Ja. Så nu kunne jeg godt tænke mig, at I sad i nogle små grupper, at I var 3 sammen, og satte jer og skrev jeres egne idéer, og de idéer, I har med fra klassen, ned. Og så hænger vi dem op herpå, så vi får en plakat, en masse idéer, alle visionerne og ønskerne, og de må godt være fuldstændig vilde. Jamen, han vil gerne have vi vil gerne nogle flere te, som der kan stå på græsset. Har vi den her? Men bliver det til noget, de ting, I laver her i Miljørådet? Ja, det gør det. Vi arbejdede med skrald sidste år, nu har vi endelig fået vores flag, og vi fik større skraldespande, og vi har været ude på affaldspladser og alt muligt, og det har vi været med til at gøre i Miljørådet. Ja, det kunne vi snakke om til en morgensamling. Og så må vi sige alle på en huslæg. Det er en rigtig god idé. Ja. Og nu er Miljørådet her på Horne Skole. I er ved at snakke om, hvad vi gør ved miljøet på skolen. Hvad har I fundet frem til? Vi vil gerne lave en kampagne, så de alle sammen kan forstå, hvor farligt det er. Jeg vil sige alle konsekvenserne for det. Og for kemi til morgensamling. Til morgensamling også? Ja. Og det er også sikkert stor værdi, når I kommer og fortæller de små klasser, hvad de skal gøre ved miljøet. De ser meget op til os. Ja. Ja, de ser op til jer? Ja, det er klart. Så det er stor betydning, stor værdi, at de er her på skolen som Miljøråd. Vi vil gerne være med til at gøre en forskel på skolen. Og det er sjovt at have indflydelse på tingene. Vi synes, det er vigtigt at gøre en indsats for miljøet. Så er vi her på Druestrup Friskole, og det er 1. klasse, og 1. klasse hedder Bikuben. Annie, hvad er I ved at lave her? Vi er ved at snakke om, hvordan vi kan vise alle de andre børn på skolen om, vi vil snakke om sparerådet, ikke også? Ja, og så snakker vi om, der var en, der fortalte, hvad var det, man kunne skrive her, Christian? Hvad var det, vi kunne skrive her med Karse? Spar på vandet. Spar på vandet? Spar på vandet. Vi skal ikke kun lukke vandet. Luk vandet. Luk vandet. Så hvis I lægger Karsen lidt sådan. Men Anne, jeg har lige et spørgsmål. Ja? Her på jeres miljørådsmøde, der så I Karse. Hvorfor gør I det? For at det bliver konkret for børnene, hvad det er for et budskab, vi vil have ud til de andre elever på skolen. Og for at det er jo altid rart, at børnene har det der hands-on. Altså, det er hænderne i budskaberne, altså det ligesom bliver konkret for dem. Ja, her har vi jo... Her er der både skoleledere der med, og der er lærere, skolens pedel, som repræsenterer personalet, og så er der elever med, så det er hele skolen, der er med til Miljørådet. Hvordan er det at være elev her i Miljørådet? Det er vel sjovt nok. Altså, man får lov til at være ligesom talerør for ens klasse, og få lov til at sige ting, som ens klasse også gerne vil. Så I har diskuteret hjemme inde i klassen, før du kommer herover, hvad du skal snakke om? Mm. Her er der skov. Her er der vand. Her er der sand. Alle de ting, der er kommet med her, er jo sådan nogle ting, vi har prøvet at arbejde med i løbet af de sidste 6 år, når vi har arbejdet med grønt flag. Og så er idéerne kommet hen ad vejen, og så har vi skrevet det ind i vores byggeprogram. Og nu er vi nået dertil, at I er i fuld gang med at anlægge det. Det grønne flag, det er ikke bare noget, man får. Det er en belønning for en kvalificeret og ihærdig indsats
af mange forskellige ansatte, og ikke mindst af alle elever i alle klasser her på Krogårdskolen. Hvad betyder det for kommunen og for dig som borgmester at kunne komme ud på sådan en skole og hejse det grønne flag? Det er meget livsbekræftende at komme ud og høre, at de også beskæftiger sig med det her, for det er jo den generation, vi skal have fat i, hvis de skal hjælpe noget. Grøn flag, grøn skole, vi får ny energi fra vind og sol. Grøn flag, grøn skole, vi får ny energi fra vind og sol. Jorden bliver bedre dag for dag. Hele vores skole fik et grønt